Hvad tænker du om det her kigge op? Jamen, jeg synes altid, man skal kigge op. Det der med letbanebyggeriet, har du lagt mærke til, at de bygger helt vildt? Ja, jeg bor lige ud til. Tror du, det virker, når man gør sådan noget her? Ja, det tror jeg helt sikkert. Jeg tror tit, når man cykler på arbejde, så sidder man lige i sine egne tanker og lytter til musik, eller hvad man gør. Og så kommer man lige til at tænke en ekstra gang. Awareness, altså man bliver klar over, hvad man skal kigge efter, og jeg tror bare, man kan ikke sige sådan noget for mange gange. Det er en god idé at uddele sådan nogle letbaner her, de her. Ja, det synes jeg da. Ja, det synes jeg da for os cykelfolk. Jamen, det virkede sgu. Altså, det lille grønne skilt der, det fangede lige mit blik, og så kom jeg bare til at kigge op. Kigge efter signalet.